Årets partner. Prisen gives til en partner, der har haft en høj omsætning, haft et dedikeret fokus samt ydet en succesfuld indsats for at sikre alle Dynamic Web-produkternes tilstedeværelse i markedet. Par nummer 1. Par nummer 1 er i særklasse, når det gælder kreative løsninger, hvor flere marketingkanaler skal tænkes ind. Par nummer 1 har i 2009 fastholdt en flot softwareomsætning og sikret tilgang af en større del nye kunder til Dynamic Web-familien. CO3. CO3 har også i 2009 udvist et særdeles stort engagement i samarbejdet og fastholdt en flot softwareomsætning i et marked præget af krisestemning. Kundur. Nomineret til Årets partner 2009 er Kundur. Med et speciale i at få løsningerne til at spille sammen perfekt, og hvor webshoppen er fuldt integreret med forretningen, har Kundur i 2009 skabt en flot softwareomsætning og sikret en stor tilgang af nye kunder på Dynamic Web.